Hej alle sammen, og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det lørdag, og faktisk har Thomas været til polterappen hele formiddagen her, hvor svigersøn Martin skal jo giftes med vores datter Simone til august. Og vi har jo holdt polterappen for Simone, så i dag var det Martin, der blev overrasket. Og Thomas var med, og de havde den sjoveste oplevelse her til formiddag, hvor de var inde i sådan nogle gennemsigtige bolde, og de skulle sådan skyde bold, tror jeg også, de skulle spille bold, og så skubbe til hinanden, mens de var inde i sådan en gennemsigtig bold. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det så virkelig, virkelig sjovt ud. Nu er Thomas lige hjemme i bad, og så skal vi faktisk ud til Nadia, og så kører Brian med Thomas videre til fest. De skal ud og spise på restauranten, og ud og rigtig mandehøre med lidt, og det trænger Thomas også til. Så jeg håber, de får en fortsat rigtig sjov polterappen. Og pigerne og jeg tog til Nadia og Tøse hygger. Simone er også derude med lille Ellie. Og Sofia skal på ferie hos Nadia en hel uge. Så hun har pakket masser af tøj. Malle tager også med, men kun til en enkelt overnatning. Så kommer Malle hjem igen i morgen. Så se med på den her video, vi kører om lidt. Og Thomas, nu har jeg dig jo lige her. Hvad hedder det, I laver til polterappen i formiddags? Det hedder bumper balls. Sig lige igen. Bumper balls. Jeg skal lige sørge for ikke at køre ind i hækken her. Okay. Bumperballs. Bumperballs, ja. Og det var rigtig sjovt her, Thomas. Ja, det er sådan nogle gennemsigtige plastikkugler, man ligesom hopper ind i, ikke? Ja. Og så er der sådan en sele på, så ikke den kører op og ned, ikke? Og så løber man rundt og spiller fodbold, der støder ind i hinanden. Og når man så støder ind i hinanden, så bliver man nærmest kastet bagover, jo. Ej, det er så virkelig sjovt. Jeg så nogle stories, som nogen har lagt op for, for Martins polterappen. Ja, jeg har også lagt noget op. Ja, og Thomas, han skal videre og feste og fejre Martin, som jo så giftes med vores datter Simone, så derfor er de ude og fejre ham med en polterappen, og han blev rigtig overrasket, da de kom i morges her, Thomas. Ja, ja. Og vi vil sidde nede hos Nadia og hygger og har tøsehygge, mens de har mandehygge. Så er vi lige hjemme hos Nadia og Simone og Ellie er her også. Vi tøsehygger, og selvfølgelig er Maja, Sofia, Holly og lille Ellie. Og nu skal I bare se lille Ellie. Hun er 10 uger i dag, og hun er simpelthen så cute. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke lige tid til at kigge på hunde nu. Nej, jeg har ikke lige tid til at kigge på hunde. Er du god til at kigge på legetaske? Øj, hvor er det fint. Og hvor er den fin, hva'? Alle de farver. Hva? Og jeg vil altså lige sige, at det er en hund, der snorker. Ja. Hva? Lille Ellie, hun dasker lidt til det, Simone. Jamen, hun kan sagtens. Hun plejer at ligge under sit legetæppe dem og baske dem. Fordi det kan jeg huske, at mine var små, sådan lige pludselig hører man, at de begynder at daske til det. Jo, og det kan hun sagtens. Det er meget sødt, ikke? Jo. Jeg har ikke prøvet den her jensen pizza sauce. Det bliver spændende. Lækkert. Ved det? Du har så meget lighter her nede i liften, Ellie. Hvad skal vi tage at vælge? Hvad skal vi vælge? Er det svært? Hvad? Den er så cute. Louis, du snorker så meget. Du snorker, Louis. Du snorker. Og nu er det ved at lave aftensmad til os. Hvad skal vi have nu, det? Jamen, vi har lavet pizza, men der bliver lavet to mere. Jamen, lave pizza? Ej, det ser altså godt. Jeg laver dem to ad gangen, ikke? Det er ikke, fordi vi er så mange, jo. Nej, men jeg tænker også, hvis der er noget tilbage, så... Hvad er vi? Vi er tre voksne og tre børn, for Ellie spiser jo ikke pizza endnu. Ej, Martin har svaret, jeg har bare slet ikke, min telefon har slet ikke sagt noget. Nå, så må du lige se. Mændene er jo taget videre til polterappen. Mm. Nu Simone og Martin skal giftes, så skal de jo ud og spise. Ja. Hvad sagde Brian, altså han kom ind for polterappen, synes han også, det var sjovt? Ja, det tror jeg faktisk helt bestemt, han synes. Ja? Ej, skal vi have bacon på? Hvad er det lækkert? Det er bare en kylling bacon, og så er det bacon, der er stegt, fordi så synes jeg ikke, det bliver så vandet.
Mm. Og den anden bliver pepperoni og pølse, og så laver jeg to mere. Ej, Nadia, det bliver altså så lækkert. Jeg kender ikke nogen, der er så god til at lave pizzaer som dig. Så laver vi næste gang en til, og så... Ej, der er rigeligt mad til os. Jeg tror, jeg havde købt skinke, men så så det ikke særlig lækkert ud. Nå? Så den smager jeg altså ud. Okay. Selvom jeg købte den i går. Nå, Nadia. Når du noget, så synes jeg, altså, jeg bruger det ikke, hvis ikke det ser godt ud. Jeg havde ikke lige fået kigget på den, da jeg var ude at handle. Altså datoen, eller? Nej, datoen var fint, men halvdelen af skinken var grå, og den anden var lilla, og det, jeg tager ikke nogen chance. Nej, det ved jeg. Nadia har engang haft en maveforgiftning for nogle år siden. Ja. Og det tog Nadia rigtig lang tid at komme over den maveforgiftning. Og jeg ved, Nadia er blevet lidt efter den maveforgiftning. Ja, det er jeg. Sådan her gør man. Man klipper en gang. En gang der, en gang der. Fordi så sprætter det så ud som en blæksprut, der bliver sprudt. Og det er sådan, man gør. Ja. Jeg har tit tænkt på, hvordan folk laver sin blæksprut. Det er sådan, så bliver den til en... Normalt kan man også skære, ikke? Ja. Og så bliver den sådan en, der bliver rigtig, rigtig sprød. Jamen, det har jeg godt set. Det kunne jeg lige have haft en bedre. Det har jeg godt set. Hvad så? Ej, prøv at se, din hund står og kigger, Nadia. Ja. Det kan godt være, at du må godt give ham en pøls. Må jeg godt give ham en pøls? Hvad så med den anden lille hund? Ja. Hænder, tillykke. Ja. Ja. Jamen, det har jeg kun at stå på hænder og gå ned i bro. Jeg føler bare, at de her sko er nemmere at lande på, men det ved jeg. Altså, du kan gå i bro nu? Altså, jeg kan stå på hænder og gå ned i bro. Nej, det vil jeg gerne se. Jeg kan ikke endnu. Det kan være, jeg kan, når jeg kan på den. Wow, Sofia, det har jeg ikke set før. Ej, det er flot, Sofia. Er du okay? Ja, det var det svært. Tror du, det er skoene, der gør det? At du har lidt mere hæl på, altså, eller trampolinens skyld? Jeg tror lidt, det er bare mig selv. Altså, jeg har gjort så mange gange, hvor jeg ikke har kunnet. Altså, jeg har landet, men så faldt jeg bare med det samme. Altså, jeg er nødt til at tage fat. Det er det, så jeg ved ikke rigtig, om det er skoene, eller om trampolinen. Det er... Ej, må jeg har faktisk altid tænkt mig. Altså, jeg har egentlig prøvet. Jamen, jeg har egentlig altid tænkt på at gøre det her, men jeg tror ikke, jeg kan. Altså, jeg har altid ønsket mig at komme i bro, ikke også? Ja. Og så vil jeg gerne prøve at gå op. Fordi det ved jeg ikke, om jeg kan, og jeg tror ikke, jeg kan, men jeg kan prøve. Ja. Okay, men jeg skal bare lige prøve igen. Okay, så hvordan for? Åh, pas på, skat. Nå, du vil prøve at rejse dig op igen. Ja, det er det. Ja. Men det er lidt svært. Jeg synes godt nok, du er sej, Sofia. Tak. Og lige se dig, Ellie. Er du kommet over til Master? Er du kommet over til Master? Store blå øjne, hva', Ellie? Du kommer over til Master Nadia? Åh, store blå øjne, Malle. Kommer du lige over for Ellie til at smile? Er du bare? Malle. Hej. Kan vi ikke smile i dag? Nej, vi gider ikke. Åh, hvor er det cute. Er far ude i byen og blev fejret nu? Han er polterappen i dag. Ja, de holder polterappen for din lille... Jeg skulle til at sige for din lille far. For din lille far. For din far, ikke også, kære? Og så er lille Ellie sammen med os, imens så er vi tøsehygge imens. Ikke? Morfar er også med, og din farfar med. Åh, er det kedeligt at høre på? Jeg synes, du gaber. Ellie? Ellie, kig på mamma. Men tusind tak, fordi I som er her på hyggehjørnet. Nu må vi rigtig tøsehygge med god mad. Og have en rigtig dejlig aften. Hej hej.